Nu vil jeg så ikke gå derind nu, fordi der er alarm på derinde. Men den havde de sparket i stykker her. Oh. Det hedder med mit perfekt klip. Kan vi se det igen? Ej, hvor er det genialt klip. Nu vil jeg så ikke gå derind nu, fordi der er alarm på derinde. Men den havde de sparket i stykker her. Oh. Det er sikkert, det er sikkert nogle meninger, han kan... Åh, oh, hvor er det stærkt klip.